Sådan, jeg er klar. 14 sekunder, kom nu. Det her, det er altså... Lag cowboy mode. What the fuck? Det er cowboy mode på. Ud. Whee! Ud. På vej, for helvede. Nej. Det her, det er nok... Det her er nok det mærkeligste spil, jeg nogensinde har set. Jeg kan få dig, mand. Wow, what? Op. Yeah. Oh shit. What? Hej. 6. Holy shit, der var højt op. Oh shit. Åh nej, det er den her. For helvede! Det er tør. Det er ved med at klikke spacebar. Og du har ikke kunnet vide, hvad det lille der oven på det her vand. Skub. Nej. Jo, det er. The fuck? Nej. Hvad er det for noget Mario noget? Okay. Yeah. Nej, det har jeg nødt til at gøre det her. Pis. Hvad er det for tur? Kom nu din fucking nære. Ikke at jeg siger nære er dumme eller noget. I have difficult. Jeg rører ikke engang tastaturet. Det har jeg ikke. Nej. Yes. Fuck you, map! Fuck you! Yes. Fuck dig, Mathias. Yeah, jeg kom op. Og så kom jeg ned igen. Fuck nu af, det fucker igen. Jeg rører ikke engang til tastaturet. Kom nu ned, Joe. Get it, Joe. Bare lige, hvis du ikke gider spille. Rage quit. Mig. Jeg har ikke fik jer ud. Vi skal ikke have cowboy her. Jo, det kan vi egentlig. Kom. Yeah, jeg er sort, mand. Kom. Så skal du ramme den der. Kom nu, din fucking... Du skal op. Jeg kan ikke. We have difficulties. Ja, så skal du ramme den. Ja, godt. Og så skal du bare klare med den. Pis. Hvorfor er jeg kun en hat? Jeg tror, vi skal herop. Så hop. Hvorfor er jeg kun en hat, og hvorfor kan jeg flyve? Fordi hatten, det er også kan flyve. Yeah. Yeah. Jeg smider bare helt vildt. The fucking where am I supposed to go? Fuck you, beach. Lige der vejen op, så kan du se på mappen der, så I'm a fly. Yeah. I'm a fly. Yeah. Total experience. Level up. Cloud. Ja. Så tager du... Skal du tage den uden cowboy-hat den her gang? Sure. Level up, you! Jeg er en smiley. Jeg er ikke. Jeg kan ikke se, hvor du er. Det er snyd. Du er nære, undskyld, jeg siger. What? Holy shit. Her. Mario, hvorfor er der så mange fucking Mario Max? No. Jeg kom tilbage til start. Nej, vel? Jeg ikke var dygtig. Du er rigtig dygtig. Min dygtige.
mig få en kiks nu? Min dygtige Ruben. No! Goddammit. Kom nu, Cristiano Ronaldo. Wah, hvis du kalder mig det en gang til, så græder jeg. Det er sådan en rigtig Cristiano. Nej, han græder ikke. Jeg klarer den. Nej! Jo. Hej, jeg er en map. En ordentlig map. Den her, den kan vi tage. Den er faktisk ikke, den er ikke kedelig, den er faktisk sjov. Jeg har ikke lyst til at smage den. No. Ved du hvad? Hvorfor gjorde jeg mig selv helt sort? Rage quit. Jeg er en taco head. Hey. Prøv at dyrke mig. Jeg har Du bryster. må gerne gå først. Au. Tak. Yeah! Wow. Goddammit, hvorfor er der så mange med? Der. Nej! Du er ikke god. Hvad fuck var det? Du ødelagde min hat. Fuck that. Oh, you did just not do that. Det er en jetpack. Min hat. Du fik to. Piu. Jeg har begge to. Piu. Min XP-hat. I'ma do some funny shit, you know. No! No! Oh shit. That's so damn. Wait. Det må jeg ikke. Min hat. Hvorfor tager du min KFC hat? Jeg har brugt mange penge på den. Jeg har ikke brugt en skide penge på den. Jeg har den også, den ret i. Nej. Nej! Jo, nikke. Du skal hoppe op og så vente op og så sætte. Hvor er jeg dygtig. Ja, så har jeg bare din festhat. Ja. Bare lad os hoppe op og få den videre, vi mister hatten alligevel. Hvor? Det er snyd! Du snyder, mate. Den her, den venter jeg lige på dig i, fordi den her kan du ikke selv. Er du sikker? Ja. No! This fucking shit. Game. Ja. Ja, det virkede. Hvorfor? Hvad skal jeg gøre, når jeg har fået sat begge miner? Kom, lad os gå ind og spille pap. Nej. Sure. Nej. Nå, det her, det var platform racing. Jeg håber, I kunne lide det. Hey.